bare så godt holde den på det. Ja! Det er så god til det her. Prøv igen. Det er en makrel. Det er rigtig heldig makrel. Ja! Ja, prøv at se. Nu er der kun én fisk tilbage. Og det betyder, at hvis vi rammer, så må vi lov at sejle forbi. Men hvis vi ikke gør, så skal vi svømme i landet. Il y a des choses que je comprends pas ici, la télé, ça a pas de sens. Han drøber. Ja! Hej, Mark. Du lister fingre. Det må jeg nok sige, onkel Rej. Den unge sørøver kaster meget bedre end dig. Men det siger måske heller ikke så meget. Det er jo noget om. Til gengæld så er jeg god til at have vand ud af ørerne og sige ting, der rimer på besvimer. Ja, det er du i hvert fald. Nå, men fortsat god skalere. Tak skal du have.